Det er vigtigt, at vi har en diskussion om, hvad vi skal med Danmarks areal i fremtiden, for der er rigtig mange formål, det kan bruges til fortsat landbrugsproduktion og skovbrugsproduktion, men også natur- og rekreative formål og byudvikling. Og det bliver vi nødt til at have en diskussion om, sådan at det ikke ender i slagsmål. Perspektiverne er det, at når der er nogle klare rammer, så er der også mulighed for via en lokal dialog og inddragelse at få lyttet til hinandens synspunkter og få det op som nogle gode eksempler. Og i arealprojektet har der været nogle gode workshops og nogle gode høringer, hvor vi har hørt om de gode eksempler rundt omkring i landet, hvor man har været klar på, at vi har et udfordring med landskabet, og så har vi startet en proces, hvor vi har lyttet til hinandens behov og udviklingsplaner, og så har man fundet nogle løsninger. Jeg synes, det vigtigste det er, at når man har en dialog, de forskellige parter, og lytter efter hinanden, at så kan man finde frem til en fælles nævner og en fælles sti og komme frem efter hen til det mål, som vi jo skal finde. Fordi hvis vi ikke gør noget, så ender det jo i et ragnarok.